Hej, og velkommen til endnu en video. I dag skal vi smage, eller vi skal smage mad igen. Og prøve at se, hvem vi tur det er til at smage. Du vinker ikke til kameraet. Jeg kan jo ikke se noget. Kan I se maden? Ej, det kommer I også til, når det er, han skal spise det. Den der jeg ved allerede, hvad der kommer til sidst. Det bedste af dem alle. Det lyder spændende. Ja. Klar? Født klar. Se, han skal starte med den her. Det var en pizza. Ja. Hvad er det for en pizza? Det er skorpen. Ja, Ja, nemlig. det var en rigtig. Er du klar til næste? Mhm. Det er den her. Det mærker så lækker. Det er noget, du i hvert fald godt kan lide. Er det noget, jeg godt kan lide der? Man skal ikke få sig selv med. Er det noget slik? Nej. Du gætter. Ja, jeg kan ikke gætte den. Det ved jeg ikke, hvad er. Det er ananas fra pizza. Nå! Ja, det er da rigtigt. Skal vi ikke tage den her? Ej, jeg har helt vildt lyst til at smage den. Og jeg vil se den. Har du lyst til at smage den? Nej, så er det ikke noget godt sikkert. Ups. Den ske. Nå, Og jeg kan til at smile på bordet. Det ordner vi om lidt, når videoen er slut. jeg er klar. Jo, jeg tager lige resten. Det er sirup. Ja. Mm. Er du klar til næste? Det var derfor, du tog resten. Jeg er klar. Jeg håber ikke, der kommer noget fra den anden skive nu. Hvad fanden det? Er det surt? Var det ren dressing, det der? Ja! Det smager ikke godt at få ren sådan. Undskyld, jeg siger det, men... Er du klar til næste? Ja. Jeg skal lige se, hvad det smager i. Ved du ikke, hvad det er, du giver mig? Jeg ved godt, hvad det hedder, men... Okay, måske skal jeg ikke give det. 3... Er du klar? Ja. Du puster lige på det. Ej, du syger på dig selv. Stor mundfuld. Hvad er det? Ren kakao? Ja! Kakaopulver. Det er stærkt. Det er i hvert fald ikke Nesquik. Hvor er glasset henne? Det er ren kakaopulver. Jeg har fået saftevand. Tak. Det smager ikke godt. Ej, du svinefar. Der kommer meget. Der var også virkelig meget på den der ske. Ja, det smagte ikke godt. Der ligger virkelig meget på den. Nå, er du klar til den sidste? Ja. Som den værste. Okay. For dig er det. Ja, jeg ved ikke, om I kan se det, men... Hvorfor man... Fedt. Er det citron? Ja! Ren citron. Det var godt nok også surt. Saft. Citronsaft. Ja. Ej, jeg gætter næsten alle. Gør ikke? Det gjorde faktisk. Jeg skal ikke se noget. Hvorfor? Ja, fordi jeg lige har haft bind på. Ej. Det var sjovt. Skal du være med til at afslutte, far? Eller skal jeg lige have noget at drikke først? Nej, det er fint. Nej, først. Det skal selv afslutte. Skal jeg afslutte? Nej, jeg skal ikke afslutte. Nej, du skal selv sige farvel. Jeg siger farvel om lidt alene. Nej, du skal ikke afslutte. Farvel, og tak for i dag. Det var prøvesmagningen
Så ved I måske, hvad I skal spise rent, og hvad I ikke skal spise rent. Så tager jeg selvfølgelig lige et stykke pizza. Så heller pizza. Ja, så heller pizza. Men vi ses næste gang. Farvel. Det triller stor. Spændende. Nå, vi ses næste gang.